Jeg valgte Socialdemokratiet, fordi alt hvad jeg havde hørt, sagde mig, at vi havde bygget et samfund her, som var bedre for de mange mennesker, mere lige. Og så skete det jo for 37 år siden, at Anker Jørgensen ringede til mig en dag og sagde, om ikke jeg ville være skatteminister i hans regering. Det var før jeg var blevet valgt til Folketinget. Og så sagde det, måtte jeg lige tænke over. Ja, sagde han så. Men jeg holder lige røret imens. Og så sagde jeg ja, og det har jo bestemt den seneste halvdel af mit liv. Når jeg har siddet her siden 1981, så har jeg siddet i Folketinget sammen med over 1000 andre mennesker. Så stor har udskiftningen været af kollegerne. Jeg har altid syntes, det var både en forkert og usympatisk tankegang, at man kun kunne få de rige til at arbejde ved at give dem skattelettelser, og de fattige til at arbejde ved at sætte dem ned i ydelser. Sådan tror jeg ikke, mennesker er, og sådan synes jeg ikke, et samfund skal indrettes. Jeg har fået mere ulighed. Vi har fået mere børnefattigdom. Vi har fået en offentlig service, som hænger i kvalitet, fordi der er blevet skåret for meget i den. Det er kun Socialdemokraterne, der kan flytte pælene tilbage, så de står rigtigt i forhold til social retfærdighed. Ordentlig job. Indsats mod social dumping. Styr på integration. Som skal være det, der får folk til igen at se et ordentligt velfærdssamfund omkring sig.